og den er ungdomsagtig, og den er sindssyg, og det er hip-hop, to the street, ja, helt lortet. Nu ser vi den, og så skal du fortælle mig, hvilket parti kardinalen stiller op for, så vinder du en kop, hvis du gælder rent. Okay. Så skifter vi musik. Vi har intet gjort ved videoen her, andet end at bløde, så vi kunne gætte bilen. Altså, det ligner sådan en Miami Vice-parti-agtigt burgerparti i Horsen. Det ligner, altså umiddelbart, men det er et parti, det er ikke en selvstændig liste. Det er et parti, kunne for selv right. Det er ikke en lokal liste af nogen art. Hvad tænker du? Du kan vel ikke lige, hvis vi kan se det. Det er jo en mand i sin bedste alder, ikke? Ja. Det er jo ikke... jeg gætter. Han kører en Skoda, så vidt jeg kan se. Det er jo en superb, simpelthen. Det er en Skoda. De er unges valg, jo. Så jeg gætter på, at han er til den blå side. Altså, jeg gætter på... Nu ser bare noget, og det kan være meget fordomsfuldt. Liberal Alliance. Lad os se, hvilke partier stiller op for. Det er nemlig lige præcis Liberal Alliance. Nej! Decideret. Wow! S. Burks. Det mest fantastiske er jo, at på bilens side, der ligner han jo en 90-årig mand. Kan vi lige se slutningen af videoen? Først nu, du går op for mig, at det er da ikke ham, der stiger ud af bilen. De ligner da ikke hinanden overhovedet. Det der er sådan lidt hans fulde bror, der kommer ud af superben, og så sidder han der helt sminket på siden. Jamen ham på siden har jo skæve briller. Sådan, han er jo, altså, det er jo en ældre pianist for fanden. Altså. Nå, fantastisk. Nå, jeg vil en kop. Vi skal lige til